Har du husket det hele? Ja, bedstefar. Bedstefar, hvor filen kommer det fra? Det er sgu da nyt. Ikke for noget af. Du er ikke til at blive klog på. Og hvem er han? Hvem? Ham dreng, du kiggede på et helt kvarter. Ej, så lang tid gik der slet ikke. Han er bare fra balletklassen. Som du synes er lidt sød. Måske. Men ved han det? Nej, det er da mega pinligt. Sådan noget skal man sige. Du ved aldrig, om det er sidste chance. Det var lige før, jeg aldrig mødte din bedstemor, fordi jeg var en kylling. Var du en kylling? Den er god nok, men det er længe siden. Dengang var jeg ung, frisk og frejdig. Jeg var ivrig for at arbejde. Dårligt våd bag ørerne. Sikker på, at du fik det hele med? Ja, det hele. Verden står du så derfra? Kom i gang! Undskyld her. Herning Post og Telefoncentral. Edith. Jakob. Deres stemme. Glat som sandpapir. Har de en dejlig dag? Nej. Nu skal de høre. Jeg har hørt, at Camille T. skulle lindre. Selvfølgelig. Det drejer sig om, at vi har et større selskab nede i lobbyen, og det kræver, at jeg tænkte blot, at jeg ville give dem en smule kontekst, for at de kunne vide, hvad det var. Konfident. Hyrevogn. Omstiller dig. Tak. En rivende samtale som altid. Ja, undskyld, nu skal jeg være der. Herning Post og Telefoncentral. Køkkenet har ikke fået deres levering af oksekød. Få fat i slagteren nu! Herning Posthus og Telefoncentral. Hvad? Herning Posthus og Telefoncentral. Hallo? Hallo? Du er ikke Edith. Nej, det er korrekt. Du har en fortryllende stemme, frøken. Sigrid. Og mange tak. Jeg skulle ringe, fordi at jeg skulle noget. Er de ny i posthuset? Ja, jeg er lige startet i dag, skal de se. Ja, de må have undskyld, hvis jeg er en smule påtrængende. Eller mærkelig, for den sags skyld. Lidt mærkeligt, men jo også meget smirrende. Deres ærinde her. Kunne de omstille mig til slagteren? Ja, så gerne. Læs op for mig. Hold dig til manus. Og deres svar. Ja og nej. Og den vigtigste regel af dem alle.
ingen hyggesnak. Absolut ingen hyggesnak. Jeg ved godt, at de er nye her, men jeg havde ikke regnet med, at det skulle dikteres i børnehøjde. Vi opererer for statens penge her. Hvert minut koster penge. Jeg har sandelig ikke tænkt mig at misbruge den gode borgers penge, og det har de heller ikke, hvis de vil blive her, har de forstået. Herning Posthusets telefoncentral. Så det kan ikke svare andet end ja og nej længere? Nej. Nå, jamen, vil de så gifte dem med andre end mig? Nå, husk deres manus. Altså, hvis de spørger mig ordentligt en dag, så skal jeg nok holde mig til manus. Spørg dem ordentligt. Ja. Men synes du ikke, at vi bør tage en dag ad gangen? Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig. Jeg har tid i aften. Så kan vi måske tale lidt mere frit. Ja, i aften er fremragende. Vi snakkes med. Sigrid, vil de lige komme herind en gang? Ja. Som de ved, er jeg nødt til at gå tidligt i dag, hvilket efterlader dem til at runde Skansen her. Tror du, de kan klare det, lille Sigrid? Naturligvis. Jeg forventer, at alt er, som det skal være. Sigrid? Husk nu det manus. De er på tynd is her. Tak for i dag, Sigrid. Hotel Herning, de taler med Jakob. Hej. Hej, Så, Jakob er navnet. det er mig. Ja. Ja, det er mærkeligt, sådan at sidde her og være på stævnemøder med dem, uden at kunne se dem, eller føle dem. Føle mig. Og hvad menes der så med det? Nej, jamen, de ved vel, hvad jeg mener. Det er ikke fordi, det var sådan, jeg havde forestillet mig, at et stævnemøde skulle gå. Okay. Luk øjnene. Hvad? Luk øjnene, og så fortæl mig, hvordan stævnemødet vil gå.
Nej. Aftenen vil jo så nå sin ende. Er der noget, de kunne tænke dem at gøre inden? Ja, det er der. Jeg bliver nødt til at gå. Sigrid? Sigrid? Hallo? Hallo? Herning Post og Telefoncentral. Edith? Jakob. Hvad laver du her? Hvor er Sigrid? Ja, hun er blevet opsagt her til morgen. Mativlydighed skal man lede længe efter. Hun er ved at ryge sin seng. Men så hun er der stadig nu? Ja, lidt endnu. Klokken 12 er hun nået. Edith, vent lige. Der er lukket. Edith, kom nu. Jeg beder dig. Hun er væk, og det er lige så meget din skyld. I kunne bare passe jeres arbejde. Nej, for pokker, Jakob. For pokker op. Er de okay her? Sigrid? Jakob? Hvad skete der så? Det er lige meget. Det vigtigste er, at jeg talte med hjertet. Når man taler med hjertet, så betyder ordene ikke noget. Virkelig? Jeg var heldig, og du er måske ikke heldig, hvis du venter for længe. Okay, jeg siger det til ham i morgen. Det er godt, min pige.